Ej, det er noget lort, mand. Jeg lagde lige mærke til, da jeg tog kometen ud, fordi jeg lige ville sætte nogle skjolde på, at det er helt vådt der. Og så går jeg lige ud og kigger. Tager lige kickstarter af. For jeg tænker, at det kan være en dårlig pakning. Og så er der bare helt vådt med givljern bagved. Hey, what you got in the shop for me? Hey, silver lining to some empathy. Hey, chaos touch me. Step the bleeds with my intensity. Hey, I'm jumping ship and not giving up. Hey, it's a country with some shit down low. Hey, the pressure doesn't make it lesser. So find your white gem and your dark treasure. Så, for fanden. Så er der sgu noget maling til fældene. Okay, så lige inden videoen fortsætter, så sagde jeg jo i sidste video, at jeg havde lavet 4 kommentarer, og I skulle like den kommentar, som I gerne vil have, ja, den farve kometen blev. Og ja, det er ingen hemmelighed, men Pink det vandt med ret mange likes. Men til gengæld er der også nogen, der ikke er tilfreds med, at den bliver pink. Men du gør den ikke fucking pink. Gør den ikke pink, så er du underligt. Jeg har allerede set en pink komet i virkeligheden. Og når man taber, du kører på den, og den ser taber. Så den her video skal ramme 69 likes, før kometen bliver pink. Ellers så bliver det lille eller et eller andet. Fordi der er sgu mange, der ikke gider, at den bliver pink. Så I må lige dele det med jeres venner, eller whatever. Men hvis I gerne vil have, at den bliver pink, så skal vi ramme 69 likes. Og så skal jeg nok love dig, for at den bliver pink. Jeg vil lige gøre det her hjul klar til, så de kan få lidt maling. Fordi de er ret beskidte lige nu. Så de skal bare have lidt, bare så de er rene. Og så vil jeg lige give dem noget sandpapir der, hvor det er lidt grovt. Jeg tager lige skiven af her, bremseskiven. Og så skal jeg lige have ventilerne ind i noget malertape af en slags eller et eller andet, så det ikke bliver ramt af maling. Godt så fik de lige første rengøring her. Og der er en del rust, som man kan se, men jeg tager lige noget sandpapir bagefter. Så slipper jeg det lige væk. Giver det lige en sidste gang bremserens. Og så skal det altså bare males. Ja, jeg finder bare det. Og så kan jeg også dreje. Det er ikke lettest, hvis du bare holder sådan, så er det lettest for mig at dreje. Jo, men spørgsmålet om du har godt nok fat. Men er det den rigtige vej? Ja. Ja. Er du sikker på det? Ja. Ja, den er endnu. Hey! Fuck, hvor fed, så mangler jeg kun 2 nu. Kom on. Nej, den drejer jeg. Den hopper ud. Hvor kan den... Jo. Det kan godt være, den knækker. Altså, jeg drejer på et eller andet. Jeg tror, du vil spænde den, men... Ja, nice. Og så lader jeg sådan en lommeløb, så kan jeg holde. Så for fanden, så kom den endelig af. Ja, nu er den helt ulækker og sådan noget. Vi stod egentlig bare og holdt med en nøgle. Og så tog jeg bare en... Hej. Så tog jeg bare en nøgle ind under, og så kom den af. Men den sad fast den her, og den gad bare ikke nogen steder. Tog lige en skruetræk, jeg lige passede perfekt ind i den her, og så lige selvfølgelig lige fra den anden side. Og så gav jeg bare et dask lige på hver side, og sætter bare flump, og så røg den af. Fuck, hvor fed. Og så skal vi egentlig bare have det renset, så det kan blive klar til at blive malet. Og så skal jeg til at tape det til nu, så det kan blive malet.
lige givet det sidste lag grunder. Eller ikke lige, men det ser ret godt ud. Og så vil jeg lige smide noget hvid maling på nu. Og så lige se, hvordan det bliver. Og jeg kan godt være, det kun er første lag, men fuck, det er fedt, mand. Ej, der skal lige lidt der, men altså, det bliver godt. Say I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby, we're golden. Det ser altså bare godt ud, det her. Det er fedt. Jeg vil lige lade malingen tørre, og så vil jeg lige pille af i morgen. Og så vil jeg lige lade dem ligge natten over, fordi jeg er stadig lidt vådt i det. Men ja, det var sgu egentlig det. Det ser fandme godt ud, synes jeg. Det er fandme fedt. Okay, det her, det er nu de tørre, så jeg vil lige tage alt det her tape af. Og de er sgu blevet ret fine. Så har vi lige et andet hjul her. Fuck, det er fedt, mand. Okay, så i morgen kommer de sidste ting, så jeg endelig lige kan få puttet hjulene på. Fordi jeg mangler lige det der til forbremsen. De bolte, der var næsten helt rustne. Bare de sidste ting. Og så kommer der også en masse til næsen. Der kommer blandt andet pakninger og så videre. Fordi vi skal indstille squish og sådan noget. Ja, så kommer det hele egentlig bare på 11K og et ny multibar, hvad fanden ved jeg. Men ja, det bliver fedt. We're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.